Høj op, Skov! Kom bare høj op, Skov! Vi kan godt spille mand! Så skal vi være der, drenge! Ja! Stå op, gutter! Allerede altid første mand på. Den er tættest på, går på. Så var stå op på bolden igen. Stadigvæk godt! Kom on, Nikolaj! Se her, hvad den vigtigste. Se her, hvad der er klar. Skygge, skygge.